øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer at være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Nørreport. Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer at være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Kongens Nytorv. Ej, hvor dejligt, hva'? Skal have min tur til Danmark. Han skal overbesøge den danske familie. Hvor gammel er han? Han er jo lige min student. Han er 19. Han er 19. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Ja. Skal han så bo hos jer? Ja. Jeg finder ud af tiden. Ja. Se det. Ja, og så hvor man skal være henne. Dette tog kører mod This train terminates at Københavns Lufthavn. Copenhagen Airport. Det har jeg ikke. Jeg spurgte mig, at jeg ikke har med studiet. Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer at være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Så sådan er det. Så skal jeg jo også til sommerstævlerne. Det er jo det. Der er hyggeligt. Christianshavn. Det er så dejligt. Dette tog kører mod This train terminates at Københavns Lufthavn. Copenhagen Airport. Ja. Altså, jeg har været på sidste gang. Ja. Jeg tror ikke, jeg mange. Nej, fair nok. Ja. Er det rigtigt godt? Nå, hvor skal du hen nu? Altså, det er... Så Aalborg. Okay, ja, så har du en lang dag foran dig. Så skal du til lufthavnen først. Jeg kører til lufthavnen, og så går jeg hen til... Og så går vi ind i den der værelse. Ja, så er det. Og så køber vi let, så vi kan spise, imens vi venter. Der er fuldstændig fedt på det her. Og så kommer vi hjem. Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer at være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Og hvor din mormor i Aalborg, altså? Amagerbro. Lyder det godt? Hvad siger du? I think it will be a mean Det kender jeg ikke. Nej, du kender slet ikke. Det er langt. Det var så
hvis jeg kører derop, så tager det lang tid. Ja, det forstår jeg godt. Og det er min mor, hun flyver også op til Aalborg. Jeg var på arbejde på sådan en. Ja. Sorthøj. Ligger Sorthøj uden for Aalborg? Altså, så vil sige, er det sin egen by? Jeg ved ikke rigtigt. Det har vi ikke. Det har vi ikke tid til at snakke om. Jeg er fra Ishøj. Det kan jeg godt se. Der er der travlt. Der er is og huler. Der er is og huler og alt muligt der. Du har sommerferie nu. Egentlig var det i Overborg, men så blev jeg rigtig ked af, at det først var i Overborg. Og så kom det helt i dag. Nej, hvor godt. Ja. Far kunne ikke holde ud af at tage frem. Det var smart. Det var en fed start. Værkomstpark. Ja. Går du i skole? Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Ja. Min skole hedder Vidar-skolen. Vidar. Den kender vi godt. Ja, Vidar-skolen. Okay. Det er en Rudolfsvalder-skole. Ja. Den ligger i... Jeg har bare taget min svaneklubben. Ja, den er flot. Går du meget og kigger på svanerne i gentoftsforsøg? Jeg har ikke så meget tid til det. Vi skal lege. Vi går sammen på besøg i min skole, eller hen til Gønse. Men det kommer du til nu, når du skal starte der. Så går vi udenfor. Det er endelig vand. Det var en kort tur under nu. Ja, det kan du sige, men lige sidste dag, der er det måske meget dejligt at være i skygge. Det er varmt den anden side, når det skal støve hjem i solen. Så kommer vi ind i og ud igen. Og hen til stop. Ja, nu går vi til koncerthuset. Nej, det gør vi ikke. Det er nu skal til. Nå, det er Vesterholm. Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer Sammen til. Ja, ja. Det er alle tre små. Jeg kan 2 sprog og lidt af det tredje. Og min mor hun kan 2 sprog og lidt af det tredje. Og min far kan 2 sprog og lidt af det tredje. Ja. Så kan I alle sammen tale lidt af det tredje. Jeg taler fransk og dansk og lidt engelsk. Og min mor taler engelsk og dansk og lidt fransk. Min far og min Amager far Strand. taler fransk og Engelsk og lidt. og lidt dansk. Det er sjovt, hva'? Så har I alle sammen jeres sprog at lære. Tænk, at det bliver så varmt, selvom der er vinduer og en helt klar solskin. Ja, det er det. Jeg ved ikke, det var dejligt. øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. En hjemme. En hjemmeis. Hvilken smag? Jeg ved ikke rigtig, altså sådan. Altså jeg tror ikke, jeg skal. Altså hvis man har til pause, så må man ikke sige fryser. Ja. Skal vi have en anden? Hun har fuldhorn og hun har sommer. Og hun har vandet. Vanilje. Hvor tror jeg, vi skulle købe en is? Vi kan jo eksempelvis tage is, smager det. Det er jo nu skal I jo rigtig gang. Jeg var der faktisk for 2 dage siden, og det var muligt. Jamen, jeg tror, man skal bestille på forhånd, og ikke hvad det går. Det vil jeg nok sige, fordi der er jo altså, der er jo 15 medarbejdere bag disken, og så er der en kø rundt om hjørnet. Ja, ja, men hvad kan vi jo hjem til dig eller mig bag? Jeg regner med, at de kører hjem til dig og sætter
fælder hele måden af. Og Ja, så præcis. skal Når vi skal have gæste. alt bagagen med. Ja, så det gør vi. Og så er det sådan set Skal vi jer have en to. frokost, og så skal vi, så kan jeg jo købe is efter. Ja, altså jeg har ikke sådan købt ind eller gjort til noget som helst nu. Nej. Hvis I går hjem til Torvhallen. Ja. I torvhallerne, siger du? Ja. Jeg skulle have taget min soda med. Ja, jeg fik lige smidt med. Det var meget klogt af mig. Det tænker jeg. Fordi jeg har jo Da der i øjeblikket er lommetyve i metroen, beder vi alle passagerer at være ekstra opmærksomme. Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Ja, det er også godt, når man sidder her videre. Mor, jeg er tørstig. Mor, giv mig din selfie. Jamen, jeg tror, jeg Castro, Fordi ellers så kommer det ikke til at fik vi lært, at det kan blive sådan noget. Det er jeg ikke tænkt. Jeg kan ikke tænke på det, men jeg var ikke lidt overrasket, da du først på personen, at det ville være. Så tænkte jeg, Det må jeg også. Det her, det er min trækket dog. ja, den er flot. Det skulle vel ikke tilfældigvis være det søde. Jeg vil en prinsessebrik nummer. Lille prinsesse. Har du nogensinde set så? beder vi alle passagerer at være ekstra Hvad var opmærksomme. det? Pickpockets are in operation on the metro. Please be extra careful. Nå, det du mener. Hvis vi nu leger, at det her, det er 5 søer, så er der broer i midten, I København, der kan man sejle i svanebåde. ja. Og så er der sådan nogle svaner i den Nemlig præcis. Ja. og så er der alger, og så er der alger i den sidste sø. Københavns Lufthavn, Vi kan også se, at der er alger i den første sø, og svaner i den sidste sø. Ja, det er sådan nogle, hvor man kan cykle rundt. Ja. Ja, når du kommer til Vidars skole, så skal du så ned til Gentofte. toget kører ikke videre. Forlad venligst toget og husk at medbringe alle ejendele. This train terminates here. Please leave the train and remember to bring all your personal belongings with you. Der er vildt stor fisk i munden. Nej, ej, det er flot. Ja, en lappe.